Hostis Pär nynnar glatt när han kör till byn med sin katt. Varje morgon tidigt jobbar Pär så flitigt, vartenda brev till Grönby ordnar han. Hostis Pär nynnar glatt när han kör till byn med sin katt. Nu hörs fågelsången just till soluppgången, då är Pär en riktigt lycklig man. Hostis röda bil känns lätt igen, alla vänner ler när han vinkar till dem. Någon gång kanske han tittar in med ett knack. Ring brev i dörren din. Hostis Pär nynnar glatt när han kör till byn med sin katt. Nu hörs fågelsången just till soluppgången, då är Pär en riktigt lycklig man. Ja, han är en riktigt lycklig man. Pär, han är en riktigt lycklig man. Åh, de her pakker er alle sammen til dig, Per. Ah, det må være de planter, jeg har ventet på. Sonja er taget til byen, så jeg rydder op i haven, mens hun er væk. Som en overraskelse. Åh, hvor spændende. Ja, men så ved du, hvad du skal lave, Per. Ja, jeg må hellere se at få det ud i bilen. Jeg skal nok hjælpe dig, Per. Altså, hvor bliver Per dog af? Åh. Hvor har jeg altså glædet mig til den her bytur sammen med jer. Også mig. Hvad skal I så i dag, unger? Vi skal lege, og vi rider. Rider? Se, vi har vores egne skjold og alting. Kom nu. Nå. Og kom nu, Per. Jeg slår dig her med til ridder. Ridder Paul af Grønnedal. Hvorfor dog det? For sådan en rigtig ridder. Kan jeg også blive ridder? Næh. Hvorfor ikke? Fordi du er en pige. Piger kan ikke være ridder. Nå, ikke. Næh. Okay så. Pige ridder mod drenge ridder. Godt. Kom så, Paul. Mira? Hvad er det egentlig ridder at gøre? Jo. De frelser nogle folk og bor i store slotte. Og så slås de med drager og sådan noget, ikke? Nå, godt. Per, hvor er det godt, du endelig kommer. Vi er på vej ned til stationen for at tage med toget. Og I får skønt vejr til turen. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Kom så, Emil. Nu skal der arbejdes. Sig mig, unger, kan I ikke hjælpe mig lidt? Det kan du tro. Grønnedals ridder er altid til tjeneste. Jeg tror vist ikke, jeg kan. Jeg sagde jo, at piger ikke kan være ridder. I er ikke stærke nok. Og vel er vi så. Og vi er også hurtigere. Men dog, kom I noget til? Næh, jeg er okay. Hør nu her. Hvad med at I rider og overlader haven til mig? Okay da. Hvad skal vi så gøre nu? Jeg har det! Vi kan lede efter drager, ligesom de rigtige riddere gør. Drager? Hvorfor du det? Du bliver aldrig en rigtig ridder, Louise. Pia er bange for alt muligt. Bella, vi ej, og jeg er ikke bange for noget, og især ikke for dragerne.
Det er ikke en drage, Louise. Det er Allan i sin traktor. Og han kommer lige til tiden. Det er da kun piger, der kan blive bange for en dum traktor. Hvad er det for? Det skal blive til en pergola, Paul. Man former den i en fin bue og planter roser hele vejen rundt, så de kan vokse op af den. Åh, hvor fint! Ja, og Teddy kommer lige straks og stiller det op. Du godeste. Det var ikke længe før Sonja kommer hjem. Vi må hellere se at få lavet det blomsterbed. Det er nemlig rigtigt, Per. Jeg er en bedre ridder end dig. Au, hvad er du ej? Du har ikke engang nogen rustning. Det er du da heller ikke. Hæ? Jeg ved, hvad I mangler. De her. Sække? Ja, men de ligner næsten ringbrynjer, synes du ikke? Sådan nogen, som ridderne havde på i kamp. Oh. Wow, hvor ser du flot ud, Paul. Tak, far. Kan du ikke også lave en til mig? Og til mig. Så forsvind dog, din dumme flue. Sådan. Tag det. Det ser ud som om, du fik dig med svær. Svær! Det er jo lige det, vi mangler. Næsten færdig. Vi mangler bare Teddy og hans værktøj, for at vi kan få det til at holde ordentligt. Mens vi rydder alt det her op. Sådan her. Træsvær. Det er mig, der vinder. Tag den. Kom, Louise. Vi kan også godt slås. Hvorfor skal vi? En guard. Undskyld. Louise, måske har Billy ret. Piger kan ikke være ridder. Vi er de tapre ridder i rustning dagen lang. Vi drager rundt i dalen og hjælper, hvor vi kan. Vi elsker vores hjelme, vi synger vores sang. Vi går med svær og skjolde, og vi slås for vores land. I grønne dal vi kæmper. Undskyld, Emil. Det var ikke for at forskrække dig. Hey, se nu, hvad I har gjort. Undskyld, far. Det er vist på tide, I rider og holder en pause. Kunne I ikke gå ind og få jer noget at spise og noget at drikke? Okay. Undskyld, far. Vi vil bare gerne være rigtige ridere. Men der er hele tiden noget, der går galt. Og vi har heller ikke engang nogen borg. Det kan da i grunden godt være, at de kan få en borg. Hvad? Hvor er den nip her? Paul! Vi kommer nu, far! Kom så, ridder! I sagde, I manglede en borg. Wow! Mølle Makrel! Hvor er den flot! Tak, far! Øj, hvor er den altså fin! Kom nu! Skal vi gå ind og prøve den? Jeg tror, de kan lide den, Per. Ja, tak, Allan.
Nå, kan jeg vide, hvad der er blevet af Teddy? Ja, han burde være her for længst. Hej, jeg er dronning af borgen. Nej, jeg er konge af den her borg. Hvorfor kan I ikke bare være konge og dronning sammen? God idé, Louise. Og jeg vil være den modige prins. Og du kan være borgens vagtpost. Vagtpost? Vagtposten, det er ham, der råber alarm, hvis borgen bliver angrebet. Det er et meget vigtigt job, for du skal beskytte borgen og alle dem, der er i borgen. Åh, nej. Vi ses senere. Åh, nej. Skøn jer, hurtigt, der kommer noget. Hvad er det? Hvor kan det komme af den røg og ild fra? Måske er det røg fra en drage. Nej. Se, det er en frygtelig ridder. En rigtig en. Hvad er det, han har i hånden? Åh, nej. Han har et ildsvær. Åh, nej. Vent. Jeg har borgens vagtpost. Og jeg skal beskytte mine venner. Gå din vej! Lad den fred! Jamen, du Isha! Teddy! Undskyld! Det var ikke for at gøre dig forskrækket. Jeg kommer for at ordne noget for Per. Ved du, hvor han er blevet af? Han er der! Hvad er der los? Vi hørte nogen, der råbte. Hej Teddy! Jeg kunne ikke forstå, hvor du blev af. Far, Louise frelste os fra en frygtelig ridder. Du var sørme modig, Louise. Ligesom en rigtig vaskeægte ridder. Far, kan du ikke slå Louise til ridder? Jo, det kan du tro. Nej, en rigtig ridder. Oj. Jeg udnævner dig hermed til Lady Louise Søby, ridder af Grønnedal. Hvor har det været en dejlig dag. Jeg kan slet ikke huske, hvornår jeg sidst har haft det så sjovt. Nej. Nu kommer de. Og haven er overhovedet ikke blevet færdig. Bare rolig, Per. Vi hjælper. Kom så, ridder. Vi er de tapre ridder med rustning og med svær. Vi ordner folks problemer og får lidt hjælp fra Per. Altid klar til spænding. Vi må gå til fods, for vi har ingen hest. Ja, sikke en dag. Hvad i alverden? Velkommen hjem, Lady Sonja. Kom så, mor. Du skal gå forbi os for at komme om i baghaven. Nå? Ja, da. Per, det er den smukkeste have, jeg nogensinde har set. Hvordan har du dog klaret alt det? Tja, alle har hjulpet til. Per, du er vel nok en vaskeægte ridder. Ja, så er vi sandelig to, Louise. Nej, hvor pokker det også? Nej. Nu igen. Postis bær. Gissa vad han i väskan bär. Ett brev kan det vara. Paket från Tatklara. Ett vykort från Skara. Vilket spratt, det är Frasse katt. Postis bär. Gissa vad han i väskan bär.